Når du arbejder i Google, så ligger det hele online, og det giver dig mulighed for at invitere andre ind til samarbejde. Jeg kunne godt tænke mig at invitere nogen ind til at samarbejde omkring det her dokument, der hedder Heste. Jeg går op i hjørnet her, hvor der står del, og som I kan se heroppe, så er der hængelås på. Det vil sige, at det er altså kun mig, der kan se det her. Men klikker jeg her, har jeg mulighed for at invitere andre ind. Det kan jeg gøre enten ved at skrive deres navn og sætte enkelte personer ind. Det kunne også godt være, at jeg siger, jamen altså det er 3. A, som skal have det her dokument. Det kunne også godt være, at det var alle lærerne, som skulle have dokumentet. Og det her, det er sådan nogle grupper, som er oprettet på forhånd, og derfor så er det nemt at dele på den måde. Det kunne også godt være, at der var en forælder udefra, som jeg godt kunne tænke mig at dele med. Og det kan jeg sagtens, hvis det er, at forælderen har en Gmail, så kan jeg også godt invitere dem ind. Når at jeg har noteret, hvem der skal have det her, så skal jeg også lige finde ud af, hvad må de så, når de er herinde. Må de redigere, det vil sige, at de kan tilføje alt muligt, og de har også mulighed for at slette deri. Eller må de kommentere, det vil sige, at ude i siden kan de lave nogle små kommentarer. Eller skal de bare kunne se det her dokument her. Så det er sådan de 3 niveauer, der er mulighed for at dele på. Og der er altid mulighed for at redigere i de her rettigheder. Nu kunne jeg for eksempel give Anja Emil Madsen lov til at redigere. Og så kunne jeg gå op og så sige, jamen nu har Anja været med til at bidrage med en masse ting. Men jeg kunne godt tænke mig, at nu skruer vi lidt ned igen. Så jeg kunne sige, jamen fra nu af, så kan hun altså kun kommentere. Så i en periode har hun lov til at redigere, men nu har hun kun lov til at kommentere. Og så slår den igennem med det samme. Så man kan altid åbne og lukke ned for, hvordan man deler sine dokumenter ind i Google. God fornøjelse!